Vi sætter nu vores dejlige Amigo 27 sejlbåd til salg. Den ligger her i Horsens Havn. Og jeg vil nu prøve at vise lidt rundt på båden. Som du kan se, er der forsejl. Så er det rigtig let at sætte sejlet indenfra. Der er også et fint storsejl, der ikke gør noget som helst. Jeg kravler nu ombord på båden. Se her fordækket. Ja, luge ned til forkahytten her. Jeg går ned langs siden på båden langs vanterne her. Der er en sprayhut, som vi har syet i her for lidt års tid siden. Og der medfølger også et cockpit-telt, som ligger fuldstændig cockpittet, hvor jeg står her. Der er et forholdsvis stort cockpit med gode bænke i begge sider og gode opbevaringsforhold nede i kistebænkene. De prøver at åbne. Se, hernede er der masser af stuerum. Her er vand, og vi har forskellige madkasser og ting og sager hernede. Diverse ting. Godt cockpit. Bag til, så der er badestige, og man lige hopper over her, det er super let. Og vi har et agteranker med en ankerrulle, ligesom der også er et større anker, der ligger nede i kistebænken herovre. Og vi har her bøjler, der kan rejses op, så vi totalt dækker vores cockpit med vores cockpit-telt. Vi har på sommerferie og så videre, hvis der har været regnvejr, har vi kunnet sidde totalt tørt herinde i cockpittet og sidde der og læse om aftenen og så videre. Som man lige kunne se, så er der et bord, som bliver sat op her midt i cockpittet. Der er nogle bøjler, som kommer på her, så er der et fint bord her, der er meget fleksibelt og kan køre rundt og så videre. Vi har vindbeskyttelse her i siden, der er en redningskrans. Der er også en nyere Fishfinder /ekolod. Den har også GPS indbygget, men ikke kort, så jeg bruger den faktisk kun som ekolod og Fishfinder. Så prøver vi at gå ned i hytten. Se, så er den super fin og velholdte hønder i en pæn blå farve. Det hele er holdt i den her blå farve. Jeg har også nogle måtter på gulvene, som er i samme farve. Der er skabe herovre i siderne, på begge sider, hvor vi typisk har sådan nogle kasser, der passer ind, og der kan være rigtig mange sager der. Der er et godt sprit, komfur eller blus herude. Vi har lidt gryder og kedler og ting og sager hernede, som passer til det, nede i det her skab. Her kan man se elpanelet, der er også en gammel radio. Den bruger vi jo ikke så meget, men den virker. Der er opbevaringsplads til glas og krydderi og ting og sager hernede i de her sider. Og en hylde herinde. Herovre i den anden side har vi en håndvask. Der er vand med en elpumpe. Og der er en tank ude foran med, jeg tror det er 60 liter
vand, som man kan bruge til at vaske op med og lave kaffe med og så videre, bare det bliver kogt. Og der er lidt forskellige apparater og så videre. Heroppe kan du se, her er der en styring til vores Eberspacher oliefyr. Så det er muligt uden for sæsonen at varme båden op. Se, hernede er der sådan en luftindblæsning, som kører varm luft ind, hvis man tænder for oliefyret. Den anden side på lignende vis. Måske skal jeg vise, at når vi sover her, så er det typisk herinde. Så vipper vi de her op. Der er en snor, så vi binder den lige op til håndtaget heroppe i toppen, som gør, at sengen bliver meget bredere. Det er en enkelt seng, men dejlig behagelig og bred. Så dem vipper vi op, når vi skal sove. Så går vi herud, når jeg kan lige se, der er lidt fine lamper og barometer og ting og sager. Herude i forgahytten har vi lavet en afskærmning til toilettet, så man ikke kigger på det dumme WC, medmindre man skal bruge det. Og ellers er der en fin forgahytte her med, jeg vil sige, 1,5 seng. Den er lidt kortere over i den ene side. Vi har, den er ikke lige på nu, men der er en blå høne, der passer herover, som dækker det hele også. Så der er høner til det hele. Ude foran kan man se, der er et lille stuerum, der har vi nogle forskellige ting, pumper og et liggeunderlag, og hvis man skal sidde et eller andet sted. Nu åbner jeg herind til toilettet. Hvis jeg skulle på toilet nu, så vender jeg bare døren rundt, sætter den på der, og åbner lige lugen, så der får lidt mere lys ind. Så herinde er der et fint toilet med en pumpe, der kan pumpe ud og ind. Der er ikke en tank på, så det bruges uden for havnen, og måske hvis det kun er det tynde, så kunne man også finde på at gøre det inde i havnen. Det fungerer super godt, og er især for kvindelige boldværksmatroser en stor lettelse, at den er der. Så den klikker lige på her, og jeg sætter en sikring på her. Så det er stort set det. Vender jeg rundt, så kan man måske se selve hytten eller salonen lidt mere. Gode lange pladser. Jeg er 91 lang og har ingen problemer i at ligge herover. Den herover er måske nok, ved jeg ikke, 81 eller sådan noget i længden. Og ellers så, fordi de er så brede, kan man også sagtens ligge diagonalt. Så det er omkring vores 27-fods Amigo 27, som er en gammel svensk langkølet sejlbåd, som er fra, jeg tror den er fra cirka 1980. Jeg mangler måske lige at vise ned til motoren, det er ikke helt uvæsentligt. Hvis jeg åbner her, så er der hernede i vores Volvo Penta indenbords 10 hestes motor. Det er en Volvo Penta MD6B hedder den, som er en ældre dame, men den er super pålidelig og tøffer fantastisk godt. Så der er sgu aldrig noget med den. Jeg har velholdt den, eller den er velholdt med oliefilter og nye impeller og ting og sager hvert år. Ikke? Så der er ikke noget med den. Den kører og er meget, meget pålidelig. Så det er, tror jeg, det jeg primært kan fortælle om vores dejlige Amigo 27 sejlbåd. Slut for nu.